Thomas, nu er det jo bare på ideen jo. Ja, ja. Men vi skal også lige have meldt os til nogle stævner. Det er rigtigt. Hjort! Hvad var det, vi lige talte om? Okay? Fald ind i banehylden. Yes, det er fint, videre. Vi vil gerne have lidt mere aggressivitet på de dueller, der kommer i luften. Godt, Michael! Kom! Kom på! Kom tilbage, Lukas. Kom, Saga. Udmærket! Fint, Randers! Lukas, lidt mere i de her dueller. Bare mål på den der, gå. Kom, Bjarne! Opstilling! Vend på Carlos! Stil jer rigtigt, som vi aftalte! Bundgaard, hvem vil låne Marcel? Ja, sig så. Hyld! Venstrespillet første gang. Hjort! Fald ned med viralen! Hyld! Marcel, kom ned i kærne! Kom op på Sander, ja. Vind. Asbjørn, op i Sander, der du har modvind, ikke også? Og Sander er faktisk mulighed, så hellere spiller en kort. Gutter, vi må gerne vinde de dueller noget højere! Hjort, fald ned til... Nej, altså... Deroppe, fald ned til Miralem fra starten af. Der er ingen grund til, at vi skal råbe det, vi skal bare være der. Ned og stå ved ham. Godt til den næste! Stærkt Øj! Kom her! Kom ind den der! Nu! Kom Asbjørn! Udmærket! De er bakket op, Emilien. Tempo! Skub op igen, Valit, skub op, kom! Så nu de to.
Hey, man, dommer! Ja, kom igen, Sander. Jeg kan godt se, hvad du vil. Forbered dig nu, Jul. Hvad siger du, Jul? Kom ind, Miralem! Kom nu! Slå den ind! Khalid, jeg har mere for dig nu, ikke? Hvordan det er det, jeg siger, hvis du forbereder dig på at bande nu i hævn? Kom nu, mand! Kom nu! Kom nu lige op herinde! Her! Kom nu lidt, mand! Kom nu lige op! Kom! Hyld! Miralem, du må... Emilien, du må ikke løbe på den. Yes, godt Sander! Kom nu, mand! Ja, det kan man ikke gå på! Hun går! Kom lige 10% op nu! Kom man ikke gå på! Nu holder vi det lige! Vi har et fint spil, vi er med det! Jeg har 2 mænd, drenge! Jørgen! Med! Kom! Hold! Sæt videre! Kom, stop det! Kom, gutter! Rolig! Udmærket! Kom, Hyld! Kom, tag ned! Fornuftig, Randers! Kom lige med dig! Så bliv der! Miralem! Bare lige have et øje på! Der! Rigtigt! Der! Hjort! Der! Kom nu, Timbo! Kom nu! Spil igennem første kæde! Asbjørn, ud og tage den der, åh! Sander! Dybt løb, kom! Videre! Han gør ikke noget ved det jo! Kom med lidt! Videre! Godt derinde med lidt, det var en god aktion her! Hold fokus, Er du også drenge! brug for? Det er den anden vej, vi skal tænke nu. Carlos, søg i luften. Godt, den der, Lukas. Hvorfor Jul? Hvorfor er det? Kom nu! Mød ham, Miralem. Nej, det boldholder er vigtigere. På! Yes, udmærket. Vores orange. Lukas. Ikke altid den, der var i solid mod at få den i fødderne. Retbanen, der så udfordrer. Gjort! Ikke med ryggen til. Kom over! Fin, Randers! Hyld! Kom ind i banen! Længere ind i banen! Nej! Den der, ja! Det er rigtigt sandt, og det er godt, du stiller krav. Det er helt rigtigt. Kom! Fald ind i kæderne igen! Kom i Randem! Der må ikke spille igennem! Vores! Kom!
til at tage stationen med der, før han Hey, vi skal have noget spil. Ja, det er rigtigt. Tag stationen med der, når muligheden er der, Bundgaard. Mathisen og Flygel, og I skubber op, så I vinder de dueller. Flot, det der. Kom. Det er sgu godt spil, Sander. Godt, Saga. Brug tiden, Bundgaard. Jonas, ud af spark. Malit, når du kommer i de situationer, spil de andre gode i stedet for at søge udfordringen. Forsvar! Når vi spiller op, så brug station! Lad med at spille over for mange. Bold nummer to. Kom videre, Magnus, kom videre! Godt kæmpe pres, Magnus! Der er nogle bolde også med hjul, de tøver dernede. Skal det ikke rigtig få en... Hej, Mo. Hej. Vind den! Hej, mester. Fuck, de er heldige, mand. Og det sker, når ikke de vinder duellerne. Saga er yder, Magnus, det er rigtig god fodbold deroppe! Rigtig godt! Yder fremragende, hold fast der! Super! Godt løb derovre, Magnus! Carlos! Det skal bare hårdt! Og nu! Kom igen! Rigtig spillet! Carlos! God beslutninger! Se forsvaret, de står forkert. Kom! Hyld, fald ned! Virale! Dem, du kan sige, Hjort! så dirigerer med dem. Virale! Du møder! Kom! Fors! Kom videre! Fors! Godt, Carlos! Rigtig, Carlos! Fin drenge! Magnus, når du kan se, at Sander er i problemer, så er det stadig også, at han får den mulighed. Har lige været nogle situationer, du har? Jordan! Marcel, kom derind! Det er vores! Kom igen! Drenge, søg duellerne! Bold nummer 2! Følg op! Kom her. Godt initiativ her, Jonathan. Anders, du må gerne gå med. Ralev, se om du kan vinde, inden han vender. Se om du kan vinde duellen, inden han vender. Hyld! Kom længere ind! Ja, lige der! Kom bare her. Nej! 2 mod 1 situation, Lukas. Lukas, 2 mod 1. Kom. Lukas, 2 mod 1. Spil her. Yes, kom frem! Kom nu frem! Og Sander. Rigtig stærk her, Sander. Rigtig stærk, Sander. Godt herude, Lukas og Kjær. Kom, vi skal. Det er færdig igen, bolden.
Stå rigtig. Godt bakket op. Rykke! Godt, Kjær! Fornuftig hjul! Op ad hjulet, Bundgaard! Værsgo! Ikke så langt over flyet. Spiller nu! Stærkt, Anders! Lukas, det er en, den der! Nej! Satan! Anders, hvor er det flot, det der, mand! Anders! Kom på! Kom videre! Hyld! Jeg har ikke set nogen af jer på en skift endnu. Ja da! Kom nu! Marcel! Nej, ikke noget nu! I skal bytte noget! I skal bytte det op! Nu er det snart spille et kvarter, mand! Jord, kom nu videre! Rigtig godt, Lukas her. Godt spillet, kom igen med Lysengen her. Lidt mere! Yder! Og hør det glimrende arbejde, det du laver deroppe. Kasse, rigtig godt arbejde deroppe. På mål nummer 2 her. Godt hold fast. Skub over! Kom Hyld! Kom tempo! Du må ikke slippe ham! Genpres! Bredt, Kjær! Bredt! Kom nu! Kjær! Lidt hurtigere bredt, ikke også? Du står og tænker der. Kom ud, så han spiller. Lukas, situationen før, der skal du råbe på førstestand. Vi kan høre det helt deroppe, ikke også? Der er også lige faktisk, står vi kom. Kom. Skub op!
opad! Hyld! Nu er det dig, der skal komme ind og finde sammen med Miralen. Bundgaard, kom ind i banen! Kom, vinde! Drenge, mand! Men lige her, I står 2 mand, og den hopper lige over jer, mand. Kun i! Og bare yder. Bare yder. Ja! Hold så, mand! Der er ikke noget til på ind og bare op, ikke op? Anders eller hvem løn? Spiller over første pres, I skal takere. Det er nede bagved. Står I stadig godt? Kan I også komme op? Vente! Det er godt, den der. Der er frispark! Der er frispark til mål, mand! Frispark! Du hælder på. Der er ikke nogen sidste mål. Jo, deres indlæg er det jo sådan. Kan der slå den ind? Kæft for det, mand. Hold mig sidde der. Jeg er i gang! Er du i gang? Er du i gang? Du bliver siddende derovre. Så du kender reglerne. Punktum! Så brug den aktiv. 23 minutter i en første halvleg. Næste gang så er det den her vej. Godt, Jonathan. Godt, Valit, det er helt rigtigt. Ligger der der, Valit. Kom på, gå! Valit, det er ligesom vi snakkede om der, det er helt rigtigt. Spil bredt! Ja, det er okay, Valit. Valit? Kom, Jørgensen! Valit, det er bare få den flyttet bredt igen. Det er okay, du får den. Sommer! Jørgensen! Jeg skal blive og få en top vand, drenge. Nå, det rette! Bare lige hvor vi siger, de er i nærheden her. Yes, ind igen, drenge. Ind igen. Oh my
Jot. Så længere ned. Jot, så længere ned. Kom lige på bold! Brug tid. Der er noget løb! Kom bare! Vinde! Så til den så! Og næste. Pas på! Jonathan, spille! Spil dernede, Anders og Jonathan! Det er god fodbold! Løb nu, Jort! Og hvad skal jeg? Og sender fyld! Magnus! Variation i dine udfordringer, ikke hva'? Fyld, du ikke kommet til noget op, så prøv noget andet! Stå rigtigt! Sæt den fremad, Anders! Anders! Kan du se det? Anders! Jeg vil gerne flere af de bolde, som vi slår på Lukas derfor. Når vi ikke kan få løbet frem der, enten på Kjær eller på Lukas. Okay? Og lad os gå rum herovre. Nej! Ja, kom her. God ny mark! Bevis det! Det er sammen, ja! Aber det er godt, Magnus! Kom, Magne! Dommer, I skifter! Miralem! Hyld! Kom! Vimmelund! Hopper ligger foran. Jørgensen. 6 sammen med Carlos. Op til Miralem. 8. Kom! Lige bag dig! Næste! Ja, kom! Kom! God lyd herinde, drenge. Snakker med Lita og Jonathan. Det er godt. Rigtig godt. Nej. I bliver nødt til at snakke sammen, Randers. Nej.
Jørgensen, du må ikke løbe på den. Hvis der sker den her situation, du skal lægge sådan en gardering. Hvis ikke I vinder en duel, så er I 3, der står op på den samme periode. Området bliver ubesat. Okay? Simon, får det strukket ud. Kom, Hyld. Jonathan, du flytter ham også til mod forrest, ikke? Ja, du flytter ham også til mod forrest. Hallo, han har fløjtet, venner. Kom med! Anders, få det lyd på! Hey! Kom nu op! Anders! Anders Vemmelund, hvorfor er der ikke en, der går ned og tilbyder? Yder, kom nu videre! Kom nu videre! Hvor er det første, du laver det i klasse, mand? Kom nu videre! Kom Magnus, Balle! Nu, Anders! Jord, hvis ikke du opdager det, så du kan. Du skal ned og gardere det her. Kom, vi har! Kom nu! Lytte, Jord. God lytte, lidt af. Skub op af! Og nu! Vores opstilling, kom! Brug tiden! Kom! Jul, du smækker ind over! Jul! Gruppespånden ligger godt! Opstilling! Bundgaard, Mathisen! Bundgaard! Mathisen, I bliver tilbage! Carlos! Jørgensen! Carlos! Du Sæt lægger alt ind for at vinde! Vind den! Kom tilbage! God moral! Kom, Anders! Godt det der, Jørgensen! Fedt det der! Videre! Fast! Kom nu! Fint! Kom, Jul! Fantastisk genpres! Kom videre! Kom mod! Kom ud af dig! Vende! Det er selv godt, Jørgensen. Næste! Kom igen videre! Op! Kom næste! Jord! Ja, det er godt, Sander! Kom og selv! Os! Næste! Næste! Godt, Jørgensen! Kom igen! Jørgensen, det er det der, vi skal have! Godt, Vemmelund! Jørgen, går du over. Vi skal ikke have 2 midtbaner.